Forsvarets Inspirationsdag for kvinder er en dag, hvor du som kvinde kan komme til at snuse til miljøet i forsvaret og få svar på dine spørgsmål om forsvaret, de kvinder, der er ansat, og de uddannelser, forsvaret kan byde på. Nyder det? Inspirationsdagen afholdes af Forsvarets 5 rekrutteringscentre, som ligger i Aalborg, Herning, Fredericia, Slagelse og Høvelte. De 5 centre gør det alle sammen på hver deres måde, men her kan du se, hvad der foregik en dag ved rekrutteringscentret i Høvelte, hvor der var ikke mindre end 79 kvinder, der ville vide noget mere om forsvaret. Det gør jeg, fordi jeg er fra Beredskabsstyrelsen. De 79 kvinder mødte ind i rekrutteringscentrets lokaler rundt om kl. 8.30. Så marcheres der, så godt det nu kan lade sig gøre, til kasernens iklædningsdepot, og alle kvinderne trækker i grønt tøj. Der er så mange kvinder, at de deles op i 4 hold, hvor alle kan nå formiddagens begivenheder. 19, 20, 10 igen, kom så. 21, 22. Kvinderne får et indblik i de fysiske krav, der er i forsvaret. Det sker ved, at de selv prøver at lave nogle af de krævende øvelser. 2. En, og tid. Det er godt kæmpet. Sidste øvelse. Det er ikke så hårdt. Endnu. Vi snakkede om det i mandags, der var sådan noget uddannelseskaravan på en skole, og så tænkte jeg, at det kunne være vildt spændende at prøve og se, hvad det var. For nu ser det var noget for mig. Og resten, de skal igennem. De her 2. På forhindringsbanen får kvinderne lov at se, hvad de kan kræve af samarbejde og sammenhold, men forhindringer skal passeres på en hurtig, god og sikker måde. Det har været rigtig fedt her i dag. Meget aktivitet, og altså, det er virkelig fedt at mærke, sådan, hvordan det egentlig er, sådan, en mild grad, hvordan det er at være herude. Jeg havde en idé om, at det kunne være sjovt at prøve, og det er meget anderledes. Og jeg fik klart bekræftet, at det var sjovt. Og sådan, så. Bare være vandret, så fungerer det fint. På den anden side, der er der sikring. Det er ikke nogen god idé at give nogen et våben i hånden uden den nødvendige uddannelse og træning. Men i skydesimulatoren er det risikofrit at få en fornemmelse af, hvor svært det er at skyde med et gevær. Det var anderledes. Det var ikke noget, jeg havde prøvet før. Og så var det rigtig tungt. Det er tungere, end man lige forestiller sig. Og så svært med den der sigte. Med lige at få det rettet ind. Tredje vagthold, det er de små, det er dem, vi kalder for smøfferne, og de er fra 1,75 og så er det op til omkring 1,80. Det er derfor, alting ligger. En tur rundt på kasernen bringer blandt andet kvinderne forbi en 12-mands belægningsstue og kig ind i et af forsvarets infanterikampkøretøjer. Så er der tun i lime og peber. 85 gram. En af forsvarets feltrationer præsenteres, og derefter indtages den som dagens kulinariske højdepunkt. Så er der tør rugbrød, 2 skiver. Jeg synes, det har været en kæmpe fornøjelse at være herude og også møde alle mulige andre mennesker. Så det er både for at altså, finde ud af uddannelsen selv og så... De sidste par timer af dagen foregår indendørs, hvor kvinder ansat i forsvaret blandt meget andet fortæller om værnepligt, udsendelser, at være sprogofficer, hverdagen, udfordringerne som kvinde i forsvaret og om uddannelser generelt. Helt tilbage fra efterskolen vidste jeg